I dag der er jeg taget til Bevtoft for at mødes med Birgitte Dagndal. Birgitte hun er blind, og når man er blind, så har man brug for mange hjælpemidler. Nogle de bruger en førerhund, og andre de bruger en blindestok. Det, der er så specielt ved Birgitte, det er, at hun er den eneste i verden, der bruger en førerslange. Så nu vil jeg tage ind til Birgitte for at se, hvordan det er at se verden igennem en slange. Nå, Birgitte Dagndal, tak fordi jeg måtte besøge dig. Det er mig, ja. Du er jo lidt af en Legende. Lige præcis, det var det, jeg ville sige. Ja. Fordi du er jo den eneste i verden, der har en førerslange. Det er rigtigt, ja. Birgitte, du er jo blind. Det er rigtigt, ja. Hvordan er Rigtig det? blind. Ja, altså du kan ingenting se. Full blown blind, du. Er du født blind? Ja. Det er du. Det er en skade inde i maven til det. Okay. Ja. Altså, hvordan er det sådan at leve et liv som blind? Det har været svært, jo. Eller, altså, jeg vil sige, jeg kender jo ikke til så meget andet, og det har også været hyggeligt. Men det er jo det, Susie hjælper mig med. Ja. Susie hjælper mig med at leve, jo faktisk at se. Ja, fordi det, der er specielt ved dig, og Ja, det, jeg du er reptilvisker. Du er reptilvisker. Det er rigtigt, ja. Det er du også, Ja. åbenbart. Fordi det, jeg vil sige, det var jo, at du er kendt her i Bevtoft, og faktisk hele verden, fordi du er den eneste i hele verden, der har en førerslange, hvor andre, de jo vil have en førerhund. Jeg ser igennem en burmesisk trekantede gourmetslange, Susie. Okay. Ja, de er svære at få importeret, skal jeg helst sige. Hvad får dig til at tænke, at jeg skal have en førerslange og ikke en førerhund? Jeg har jo altid haft en lyst til at være speciel, tror jeg. Ja. Anderledes. Skille mig lidt ud. Jeg kan egentlig ikke så godt lide hunde, faktisk. Jeg er engang blevet bidt af naboens hund. Okay. Ja, og skidt på. Hvordan er det sådan? Det er svært at se de hundelort, når man går rundt ude i parken. Ja, det kunne jeg forestille mig. Ja. Men hvordan er det at se livet igennem en slange? Jeg kan jo ikke sådan rigtig se noget igennem hende, men altså, hun viser mig ligesom vejen, ikke? Og fortæller mig om, hvordan det ser ud. Altså en gang imellem, hvis det bliver sådan næsten bare unormalt derude i parken, så kan jeg godt se, at det sådan er lidt grønt og brunt, altså græsset og gruset. Okay. Ja. Forestiller du dig nogle gange sådan, hvordan det vil være at leve et liv, hvor du godt kunne se? Det har jeg tænkt på, men det kan ikke, de siger, at de kan ikke lave det, øjnene. Nej. De siger, at den er ikke god, du. Og så har jeg jo Susie, og det har jo kostet kommunen en forfærdelig masse penge. Altså hele den sagsbehandling og den bevilling, jeg har fået til at få Susie importeret fra Burma. Ja. Ja. Det, man bruger en førerhund til, det er jo ligesom en hund, der ligesom hjælper en på vej. Ja. Hvis du skal i Netto, bum, så er du i Netto. Jeg flytter nogen, hvis der er nogen, der står i vejen. Eller, ja, lige præcis. Jeg beskytter de blinde. Ja. Og der tænker jeg sådan lidt, det er præcis det, du bruger Susie til også. Skal du have en godbid, Susie? Ja, godbis. Skal du have? Godbis? Ja, det er godt. Det er rigtigt, ja. Ja. Jeg bruger Susie til at vise vej og så altså, udgive respekt, ikke? Fordi nogle af de frække baviandrenge, der står nede på gadehjørnet, de kan jo godt finde på at drille sådan nogen som mig. Svagt seende. Har du oplevet meget mobning gennem dit liv? Sådan? Hele tiden, faktisk. Ja. De har kaldt mig blinde Birgitte, eller andet. Ja. Hvordan var det for dig at blive kaldt for det? Det gør ondt, ikke? Men så kan jeg trøste mig med Susie. Ja. Susie er altid frisk på en kæletur, er det ikke det, Susie? Jamen, er det sådan, vi må se Susie? Altså, du ved, jeg har jo ikke mødt Ja, Susie. bare du ikke røre ved hende. Nej, men jeg skal nok lade være med. Er det sådan en ting, når man er blind? Altså, har sådan en blindeslange, er man ikke sådan... Rolig, Susie, hun er jo ikke helt tryg ved fremmede endnu. Nej. Ja. Så lidt skat. Rolig. Han er sød. Han er rigtig, rigtig sød. Ja. Så kan du løfte den lidt højere op, sådan, så vi kan kameraet måske jeg også? kan ikke se kameraet. Nej, okay. Ja, hvis du kigger lige ud, så er kameraet cirka. Altså... Det er Susie. Det der, det er simpelthen Susie. Ja.
Okay. Burmesisk pletbrøde skovsnå. Ja. Jamen, den ser sød ud, vil jeg sige. Rigtig sød. Ja. Du skal passe på med at give den råt kød. Det kan godt have lidt svært ved at fordøje. Hvad fodrer du sushi med sådan? Altså, jeg må jo ærligt indrømme, for mig, der ligner det jo sådan set bare nogle analkugler. Det ligner jo egentlig ikke en slange. Cornflakes kan jeg godt lide. Ja, sådan lidt havremælk en gang imellem, hvis hun skal have det rigtig godt. Ja. Nogle gange træstamme nede for bageren. Altså det, jeg ser lige nu, det er, at du sidder og nusser et par analkugler. Det er sushi med en burmesiske slange. Ja. Hun viser mig vej i Netto. Prøv, kan du tage den op lidt igen på bordet måske, så kameraet kan vurdere selv, om de synes, det er en slange. Nu. Analkugler, siger du? Ja. Hvad bruger de det til? Det lugter faktisk også lidt af gummi. Det skulle godt være, at det ikke er en rigtig slange. Hvor længe sagde du havde haft sushi? Siden jeg var 13. Hvor gammel er du nu? 44. Altså, når du går en tur med sushi, går sushi så bagved dig eller foran dig? Det går, at hun mest bliver slæbt efter mig egentlig, når jeg tænker over det. Det er faktisk ikke. Det er først nu, at tanken strejfer mig, at det måske er mig, der har ført hende rundt. Ja. Egentlig. Så de kan også taget røven på mig i Haderslev Kommune. Fordi at... det er dem, der har importeret det jo. Okay, så du har altid troet, at... Du har aldrig tænkt over, at den ikke bevægede sig, eller... De sagde, at det kostede 250.000 at få hende ind. Så jeg kan bare købe hende på Sindfuld. Det kan godt være, at vi egentlig bare skal sige tak, fordi at vi måtte komme forbi. Ja. Og så... Så hvis du synes, det er sushi, så er det okay. Så er det jo sushi for dig. Jo. Det er nede i kurven igen. Ja. Så skal have en gobis. Skal have en lille gobis, ikke også? Men... Fræk lille hund. Jeg tror, det var en slange. Ja. Birgitte Dagndal, jeg vil sige tusind tak, fordi at jeg måtte komme. Ja, det var skønt.